Nej, goddag unge mand, kom lidt tættere på. Tal lidt højere, de er til svært at forstå. Jeg har siddet her og ventet så længe. Med alle mine penge, ja, de ligger i madrassen i min seng. Vil I se et billede af min kat? En kop kaffe, kringende kom der en lille skat. Skal de allerede afsted? De har jo lige ringet på. De unge har så meget, de skal nå. Jeg læser børsen, der står ikke noget om at samle ind, men jeg tror jeg har forstået. Bare en lille mønt, det er alt hvad du forventer. Du tager ikke sex, så det er godt jeg har kontanter. Til Røde Kors, kan jeg trække det fra? Spørg min sekretær, det kan være 100 svar. Kom indenfor, lad mig byde dig på noget. Du må være træt så meget som du har gået. Sikke noget, men tag nu dine sko af. Tag et glas og tag plads i min sofa. For det er en god idé at samle ind. Så her er en hund, det var hvad jeg kunne finde. Det har været hyggeligt, det må jeg sige. Imellem os to, jeg vil ønske du kunne blive.